mand demonstrerer foran udlændingsservicekontor, og indsatsleder Gert er blevet tilkaldt, fordi kontorets medarbejdere føler sig truet og chikaneret af manden. Anmelderen påstår blandt andet, at den demonstrerende mand har udtalt en bombetrussel. Er der en, der laver en sådan en fredsaktion? Ja, det tror jeg, han gør. Jeg blev kaldt ud til en person, der opholder sig i nærheden af udlændingsservice, og personen skulle angiveligt genere udlændingsservice. Åh, for fanden, han er på sultestrække. Hej. Har du noget kørekort? Jeg kører ikke bil, jeg sidder. Nej, men du sidder i den bil. Har du kørekort? Har du ID? Har du haft kontakt med politiet her i formiddag? Der har jeg også haft kontakt med. Ja, og hvad fik du ved, at politiet formiddag? De har sendt mig til boligservice til at få tilladelse til at være her. Og boligservice siger, at det behøver jeg ikke have tilladelse. Hamne, der holder nede i udlændingsservice. Jeg kan sgu ikke se, om det er lovligt, det han gør. Må jeg nok indrømme. Han står ikke på gaden. Han har han lukker sidedøren op på sin bil og har et skilt. I bilen, der står hans hundestrækker på. Det er næppe ulovligt. Så lang tid han holder sig i bilen og ikke generer nogen, så kan jeg altså ikke se, at der er et problem. Du må ikke genere udlændingsservice. Der har jeg ikke. Jeg sidder inde i bilen. Ja, det er fint. Vi kan prøve at høre. Se her. Lad mig nu starte. Der står på udlændinge hjemmeside, udlændingestørrelsen. Det er mig, der snakker først. På udlændingestørrelsen hjemmeside, der står, at de svarer inden 14 dage. Det tager 9 måneder. Jamen, du må godt snakke med mig. At jeg får et enkelt svar på et enkelt spørgsmål. Hør her. Ved du, hvornår jeg får svar, når politik kommer, og jeg kommer her, så får jeg svar. Det går ikke. Hallo. Hvis ikke jeg kan tale med dig, så skal jeg... Godt. Prøv at høre. Du må ikke gå på gaden. Du må ikke stå på gaden med det her. Har jeg været på gaden? Lad mig nu snakke færdig for satan. Du må godt tale pænt. Prøv at høre. Lad mig afbryde mig. Jeg er ved at sige noget til dig. Du må ikke stå på gaden med det her. Har jeg været på gaden? Hold nu op! Du må ikke stå på gaden med det her. Har jeg været på gaden? Hvis du bare lad mig afbryde mig. Can you speak English, please? Have I been indiscreet? Prøv at høre. Du må ikke have det på gaden, og det har du heller ikke. Lad være med at afbryde mig. Hvis så lang tid du har det her i bilen, så er du ok. Lad være med at afbryde. Så er du ok. Du må gerne have det her i bilen, så lang tid du ikke generer nogen. Jeg går hen og tager dem udlændingsstøde, for de føler sig generet af dig. Men lad være med at gå hen til dem. Lad være med at gå hen og sige dem. Jeg har aldrig været. Nej. Der er ikke nogen. Hvis du ellers holder lovligt parkeret. Det er lovligt. Ja. Det må jeg godt tænke. Nej, det gider jeg overhovedet ikke at bekymre om. Men hvis du ellers har lovligt parkeret her, du har det i bilen, som du har nu, så er det ok for os. Jeg kender reglerne. Jeg kan læse, jeg kan skrive, og jeg... Det er fint nok. Der er heller ikke nogen. Vi undersøger forholdene, og så er vi færre, og det er vi også over for dig. Jeg har lidt svært at få til at forstå, hvad vi gerne vil sige noget til ham. Men efterhånden så går det op for ham, at vi godt mener, at han må sidde i sin bil og demonstrere. Det er svært at komme igennem til ham i hvert fald. Den udmelding får udlændingsservice selvfølgelig at vide. Og hvis han ikke har, en sag på ham, hvor vi siger, at vi har noget at holde på, så kan vi sgu ikke jage ham væk, fordi han holder i sin bil. Og sætter et skilt i vinduet op, og han har følt sig for fuldt, og det er sgu svært. Ja, udlændingsservice angiver, at manden tidligere har udtalt en bombetrussel mod udlændingsservice. Og da vi spørger lidt ind til det, så viser det sig, at det er en bombetrussel. Det er næsten 1,5 måneder gammel, at man har ikke taget den der bombetrussel særlig alvorligt. Og så kan vi jo heller ikke tage den særlig alvorligt. Selv tak. Den bombetrussel skal være aktuel, og den pågældende skal ligesom reagere på den her bombetrussel. Og det er ikke 1,5 måneder efter. Martin og hans makker Kim.